Hej, så er det glaseringsdag. Jeg skal nemlig også have lavet nogle ting til ovnen, ligesom min kursister. Så her har jeg gang i en tallerken, der skal males ametystfarvet. Så det kan jeg lige prøve at vise jer. Følg med i, hvordan man glaserer. Og jeg har lavet et lag først, og det her det er så andet lag. Den her farve, den skal have 3 lag, før den bliver fin og heldækkende. Og der må gerne komme godt med glasur på, skal ikke spare. Selvom de er dyre nok, de her farver. Det var billigere dengang, man bare dyppede. Det var så 2 lag. Og så er det tredje. Og tredje lag bliver altid lige lidt nemmere at male, fordi det er som om nu er overfladen mættet. Og det tørrer heller ikke nær så hurtigt. Grunden til, at tingene jo skal forglødes, inden man maler, det er, at noget af vandet skal forsvinde. Og det skal være lidt hårdere. Og så skal porerne stadigvæk være åbne, så de kan suge det her glasur, eller den der væske, der er i glasuren. Hvis man kommer til at brænde for hårdt, hvis man kommer til at med en fejl og lave en glasurbrand på noget, der egentlig bare skulle forglødes, så er det mega svært at glasere igen. Men det er blevet nemmere med penselglasurerne, vil jeg sige. Der kan man godt omglasere, det er bare ikke altid, at resultatet bliver skide godt. Så er den tallerken glaseret. Så skal I bare glæde jer til at se, når den bliver færdig.